God aften og velkommen til TV2 Fyn. I december 2010 startede Odense Brandvæsen et vagtværn i samarbejde med Odense Kommune. Aftalen forløb kun som en prøveperiode på 1 år, men er netop blevet forlænget endnu 1 år. Vagtværnet skal forebygge hærværk og indbrud på institutioner. Ideen har vist sig at være en succes. Det er ikke kun posten, der skal ud i regn og slud. Det er også vægterne. Ja, det er sådan nogen, der ses i billedet her. Hos Odense Brandvæsen er der hver nat mellem 21 og 06 2 vægtere på arbejde. Deres job består af at holde blandt andet kommunens skoler fri for hærværk. Et initiativ juridisk chef ved Odense Kommune, Berit Jensen, mener har en god effekt. Det viser sig, at vi har haft et fald i antallet af skader på mellem 70 og 90%. Jeg vil ikke tilskrive vagtværnet måske hele æren for det, men vi er ret overbevist om, at selvfølgelig har det en præventiv effekt, at de er der. Så lige jeres flasker eller jeres dåser sammen, og så lige rydde op efter jer selv, ikke også? Lad være med at smide skrøjlen, fordi der kommer jo skolebørn her. Vægterne er et forebyggende værn, som alle skoler i kommunen kan bestille. De planlægger selv ruten og kan vende tilbage til en skole flere gange samme nat på tilfældige tidspunkter. Udover at have mindsket antallet af materielle skader, har det også skabt en anden positiv effekt. Et andet formål er jo så også at ved, at vores personale ved, at der er sådan et vagtværn, der kører rundt i nattetimerne og holder øje med bygningerne. Så har det også skabt en øget tryghed blandt dem, i det de ved, at nu kommer de måske ikke ud til en daginstitution, der for 3. gang har været udøvet hærværk på, eller døren står åben, fordi der har været indbrud, og er man så utryg. Trygheden er også noget, de kan mærke på Hjallese-skolen i Odense. Her er teknisk serviceleder Jørgen Skovsby også yderst tilfreds med ordningen. Det har virket udmærket. Vi har været meget glade ved det, for det er sådan en tryghed at have, at de kommer her om aftenen i sådan en periode på en 3-4 dage ad gangen, og så holder de igen en pause. Så kommer de igen en periode. Og hos Odense Kommune har man da også store forhåbninger om, at på trods af regn og slud, skal vægterne altså fortsat ud. Set fra min stol, og at det er i led i at forebygge, at vi ikke får de her skader, så er jeg ret overbevist om, at så skal man fortsætte. Det er godt, dreng. Satser vi på. God aften. Ja, lige måde. Vagtværnet kører i en prøveperiode indtil 2013. Derefter vil der blive taget stilling til, om ordningen skal fortsætte.